og velkommen til min YouTube-kanal. Det er Charlotte her. Jeg vil i dag vise, hvordan jeg normaltvis bygger mine kort op. Og det gør jeg ved, at jeg starter med at vælge et motiv, jeg godt kunne tænke mig at bruge. Og det her, det er Gorgeous Girl fra Santoro London, som jeg godt kunne tænke mig at bruge. Og går over i en lidt mere sommerlig stil. Jeg har gjort hende klar som det eneste i dag. Og det har jeg gjort, fordi det tager lidt tid at farvelægge hende. Så derfor har jeg valgt, at hun er klar. Og nu vil jeg så bygge mit kort op. Og jeg tænker, at min base skal være nogenlunde hen i samme farvenuancer, som hendes kjole og sommerfuglen er. Og så skal vi have lagt nogle lag på, som jeg plejer at gøre på min kort. Så til det, der finder jeg min karton. Og den karton, jeg har her, er en kartonpakke fra Panduro Hobby. Går over i de lidt mere rødlige nuancer. Den her kunne jeg godt bruge til hende i hvert fald. Og så kan jeg sidde og bladre imellem mine farver her, for at se, okay, hvor bliver det for meget, og kan det også blive for lyst til det, jeg har farvelagt. Jeg kunne også lægge den op på den lille af. Det ser også lidt fjollet ud. Den helt lyserøde kunne man også sagtens bruge. Jeg har taget en bid. Jeg vil gå ind og bruge den røde her. Den kan jeg godt lide. Så jeg tager selvfølgelig et stykke ud. Sådan der. Nu har jeg valgt mit basekort. Og der tager jeg så min skæremaskine. Den skærer jeg så på 15 cm i bredden. Og så har jeg gjort det. Så lægger jeg skæremaskinen væk for en stund. Lægger min base op til min plade. Og måler. Lægger det lige. Så jeg kan gå ind og tage min lineal. Lægger det så lige som muligt. Sådan der. Og så lægger jeg min lineal på 6 inches. Det gør jeg for at undgå alt for meget spildkarton. Hvis ikke man har pladen på 6 inches, så plejer jeg at lave den på 15 cm. Så vender jeg min kniv og skærer ned langs med bagsiden af kniven. Og det giver en lige fin linje på kortet, som jeg så kan gå ind og folde mit kort med. Uden at det laver en masse buer og bukker og alt muligt, når jeg folder det. Der kan være en lille smule her af karton. Det er typisk tegn på, at jeg ikke har lagt linealen og kortet lige. Der tager jeg bare min kniv og kører ned langs. Så jeg lige får fjernet kortet, så det bliver helt, eller det overskydende til kortet, så det bliver helt lige. Kigger lige på den anden side, og der er ikke mere. Nu har jeg valgt basen til pigen her, som jeg gerne vil bruge. Nu vil jeg gerne bygge baggrunden op, hvor jeg bygger flere lag på af farver. Til det tænker jeg, at jeg vil bruge en hvid som det næste lag. Så jeg tager et stykke hvidt karton, som også har noget struktur. Den her har en slags struktur, der er sådan lidt mere rustik, hvor at det hvide har en lidt finere struktur i kartonen. Så tager jeg min skæremaskine igen og lægger ned til her. Og den skærer jeg så på 14,5 cm. Hvis jeg ved, at jeg ikke skal bruge hvid til at bygge en baggrund op igen, så vil jeg normalvis bare måle ud fra denne her, hvor jeg så tager 14,5 gange 14,5, for så har jeg et stykke, der stadig sidder fast sammen med det her, som jeg så ville kunne bruge til noget andet. Men da hvid er en farve, man bruger rigtig tit, så gør det ikke så meget, at
hele stykket bliver skåret på 14,5. For så kan jeg bruge det igen til det næste kort. Og væk med skæremaskinen. Nu er den klar. Så tager jeg min dobbeltklæbende tape. Og der sætter jeg det på hele vejen rundt i kanten. Og jeg gør det for, at det på længere sigt ikke løfter sig op. Det kan nemlig godt begynde at bruge lidt, sådan så man kan kigge ind under. Det bryder jeg mig ikke. Så derfor gør jeg det sådan her. Sådan der. Nu redder jeg lige skærmaskinen, den stikker ikke. Sådan. Så tager jeg den ene side og fjerner det dobbeltklæbende tape med. Tager min baggrund, eller min base og min baggrund og lægger den ned på. Og jeg fjerner kun det dobbeltklæbende på den ene side, sådan så jeg er sikker på, at når jeg lægger det på, så kommer det til at være så lige som overhovedet muligt. Der kan man se her, og der synes jeg ikke lige, det er helt lige. Så kan jeg gå ind og lige tage det af, uden at ødelægge noget. Og lægge det en lille smule mere lige. Sådan der. Så kan jeg løfte op og fjerne det sidste. Hvis man har svært ved at få fat i de her, man så skal have af, der kan man gå ind og tage sin kniv. Det virker bedst for nogen. Og så kan man lige vippe hjørnet af og hive. Sådan der. Nu er basen klar. Jeg vil gerne have et mønsterpapir på den næste. Og der har jeg valgt, at det skal være et mønsterpapir fra denne her pakke, som også er fra Santoro Gorgeous Girl. Og den indeholder en masse fine mønsterpapir. Der er lidt forskelligt at vælge med. Og nogle af dem har nogle af pigerne printet på. Andre har lidt forskellige motiver. Nu stak den der af. Den der kunne måske godt bruges. Der er i hvert fald lidt forskelligt at vælge imellem. Nu synes jeg, at denne her godt kan bruges, så den vil jeg prøve at lægge op til kanten, fordi jeg ved, at den hvide kant skal på. Og ned langs med. Og så kan jeg sætte hende her på og se, om farverne passer sammen, uden at det bliver forvirrende. Jeg synes, det ser meget godt ud. Så tager jeg mit mønsterpapir og min skæremaskine igen. Og denne her gang skærer jeg den næste baggrund på 14 gange 14. Og den anden vej. Jeg vendte den anden vej, fordi jeg synes, at det her stykke herude på mønsterpapiret er lidt for mørkt. Så det vil jeg gerne have væk. Så 14 gange 14 bliver denne her. Med tape og sætter bagpå. Og igen hele vejen rundt. For at jeg kan vise det bedre, så vil jeg lige vise, hvordan jeg vippede tapen af med kniven. Der tager jeg spidsen på kniven og vipper den lige ind under. Skal man passe på, at man ikke kommer til at løfte limen med op. Sådan der. Og igen det samme. Så kunne jeg godt tænke mig, at det mørkeste sidder over i højre side. Sådan der. Løfter op igen. Og fjerner de andre.
gør basen helt klar til pigen. Jeg vender kortet sådan, så når jeg åbner det, så åbner det den her vej. Jeg kan godt lide effekten, det giver, og det her lidt mørkere bag ved hende. Og så skal hun stå og kigge på et eller andet her. Så der finder vi noget om lidt. Så tager jeg mine 3D-puder. Og vender pigen. Sætter puderne på. Lidt hister her. Sørg for, at det sidder i hjørnerne. I hvert fald. Og lidt opad. Kanten. Og ellers så plejer jeg at sætte det sådan, så det passer med midten. Cirka. Og hovedet her. Skal vi også have nogen? Nu kommer jeg dertil, hvor armene også skal have, men puderne er for brede, kan jeg se med øjemål. Der kan i hvert fald sidde en på sommerfuglen der. Og når puderne er for brede, så tager jeg min saks, og så klipper jeg puderne halvt over. Sådan der. Og så kan jeg gå ind og sætte dem der, hvor der også skal være. Så de ikke sidder og flagrer ud i verden, når man sætter pigen på kortet. Så skal hendes to hårtotter her også lige have. Der til den ene. Og der til den anden. Så fjerner jeg alle de små dutter. På nogle 3D-puder kan de også være ret svære at fjerne. Så hvis man har en prikpind, som man blandt andet bruger til at lave dotskort, så kan man lige vippe prikpinden ned på, og så kan man faktisk tippe de hvide af. Prikpinden fungerer lidt ligesom en nål, så man stikker faktisk bare nålen ned i, og så kan man tippe dem af. Det kan være rart, hvis man ikke har særlig lange negle, eller hvis man synes, det er lidt svært at få fat i. De her er heldigvis ret nemme. Lige og vi bag. Og så tager det altid så lang tid. Det er meget hyggeligt. Og det sidste. Og så er hun klar. Der starter jeg altid, når jeg sætter på, og specielt her, hvor der ikke er sådan særlig mange af puderne nede under. Og så kan jeg lige gå ind og justere, hvad vej hun egentlig skal vinde. Jeg kunne godt tænke mig, at hun står så lige som muligt, så jeg sætter hende sådan her. En sommerfugl har normaltvis altid små følehorn. Så jeg kunne godt tænke mig at tegne nogle ekstra, eller nogle følehorn, som lige går lidt op. Så jeg har sådan en pakke her med nogle pigmentliner. Og så vender jeg lige mit kort, så jeg kan komme ind her. Og så kan jeg lige gå ind og tegne to følehorn. Sådan der. Så giver det lidt mere liv til sommerfuglen. Som jeg sagde før, så vil jeg gerne have, at hun kigger på noget her. Så eksempelvis så kunne man tage en ballon. Eller man kunne tage, jeg har sådan nogle fine stempler her med mønstre på. Der kunne man for eksempel sætte mønstrene langs her med her, og ned langs der. Det kunne man også. Jeg prøver altid, når jeg laver kort, og jeg ikke rigtig har besluttet mig for, hvordan det skal se ud, så kan jeg godt sidde og sådan lege med tingene på den her måde. For ligesom at blive enig med mig selv om, okay, hvordan skal det se ud, og hvor meget pynt skal der på, og hvor meget pynt skal der ikke på. Jeg tror, jeg vil gøre det på denne her måde. Så jeg tager de her to snørkler, jeg har. Og så tager jeg min Stamping Buddy Pro.
Så lægger jeg mit kort på. Den her gummimotte, der er i, den bruger jeg altid, når jeg bruger akrylstempler. For så når man maser det ned, når man tager stemplerne på, og man sådan maser det ned, så giver det sådan en form for en affjedring til stemplet. Og hvis jeg skal bruge gummistempler, som pigen, hun kom ud af, så fjerner man motten, og så får man den her hårde underflade, som er bedst til gummistempler. Så tager jeg min magneter og sætter her, for at hun ikke rykker sig. Og så fjerner jeg det lille stempel. Og så tager jeg lige det her af igen, for at være sikker på, at det ligger lige der, hvor jeg vil have, at det skal ligge. Sådan der. Og trykker den ned på. Så tager jeg min stashånd. Og prøver at svære det på stemplet. Sådan der. Og stempler ned på. Hvis jeg ikke synes, at den har farvet nok, kan jeg lige gå ind og tage lidt mere. Svære det på stemplet. Og tryk ned igen. Nu synes jeg, det giver en meget god effekt, og det er ret flot. Så jeg fjerner det her stempel, og tager det, der var lidt mindre. Og jeg kunne godt tænke mig, at det ligner, at de faktisk er et stempel, eller mønstret er født på denne her måde. Så jeg prøver at få det til at passe sammen med, og når så jeg stempler det ned, så ligner det bare, at den her går videre ud fra, uden at det går for meget ind i hinanden. Og skubber det op, så det møder hinanden. Og igen prøver at svære det på, og stempler ned på kortet. Og så kan man se det, jeg snakkede om, med at jeg godt kunne tænke mig, at det ligner, at de møder hinanden. Det fik jeg ramt godt. Så det ligner faktisk, at det er en stor snørkel. Nu synes jeg så, at den er lidt bar heroppe. Så jeg kunne godt tænke mig, at der kom noget pynt der. Og til det vil jeg gerne bruge nogle sløjfer. Jeg har sådan en fin lille kasse her, hvor jeg har lidt forskellige pynt i. Der er nogle fasanfjer. Dem skal vi ikke lige bruge i dag. Og ellers er der en masse forskellige sløjfer hernede. Og så går jeg simpelthen ind og finder en farve, jeg synes passer til. For eksempel kunne den her lyserøde en bruges. Jeg kunne godt tænke mig, at den var lidt større faktisk. Så der er denne her, hvor pigen også fremkommer. Men på en anden måde, den kunne sidde her. Jeg tror, jeg vælger den. Og der tager jeg og vender den om. Fjerner lige fasanfjerne, så de ikke er vejen. Vender den om. Og så tager jeg to af de her puder her. Og sætter bagpå, så de bliver løftet op. Lige trykker ned, så limen sætter sig på stoffet. Og tager de hvide af. Og sætter den, hvor jeg synes, det lige passer. Men stadig inden for kortus base. Nu synes jeg, der mangler en lille smule hernede. Så til det, der har jeg sådan en kasse her, med alle mulige pyntesten, som ikke vil ud af sin behov. Der er en masse forskellige farver. Så jeg tænker, at det skal være de her lyserøde nogle. Og så lægger jeg dem op til. Der er nogle i forskellige størrelser. Så jeg synes, det kunne være fint med en i hver størrelse. Fra stort til lidt mindre. Og sæt der. Og det samme kunne jeg også gøre i den her side. I hvert fald bare den store. Jeg skal bare bygge den op der. Så bygger jeg den anden vej op. Og den næste størrelse, som driller.
Nu har jeg lagt tingene, som jeg synes, at de skal ligge. Så fjerner jeg lige om min stamping body her. Så der ikke kommer lim på måtten. Og så tager jeg min lim. Og jeg lader nogenlunde det, som jeg gerne vil pynte med, ligge. Fordi så ved jeg, hvor det er, at det skal sidde, når jeg sætter det på. Og så med lidt afstand fra kanten, så lægger jeg perlerne ned på. Og lidt afstand fra den anden perle af. Jeg giver dem ikke så hårdt et tryk, fordi hvis jeg gør det, så kan limen godt løbe ud ned under dem. Og når så det tørrer, så kan man se limkanten. Det synes jeg ikke er så pænt. Så jeg giver dem selvfølgelig lim, så de ikke falder af, men når så jeg sætter det på, trykker jeg ikke så hårdt, så må limen klare tørre arbejde. De skal jo gerne nogenlunde ligne hinanden. Nu kan man se limkanten, så jeg skubber den der tilbage. Og den sidste her. Sådan der. Den bliver sat der. Så nu har jeg fået pynt på. Og motiv på. Og ekstra pynt på baggrundspapiret. Jeg kunne tage et stempel, hvor der står tillykke. Eller held og lykke. Eller du er som du er. Men jeg synes det er fint her. Der behøver ikke altid at være en hilsen på kortene. Så nu er kortet færdigt. Jeg kunne tage den hvide i hvert fald, og sætte herinde i, og lige køre igennem på maskinen med en firkantet deje, eller en kvadratisk deje, som har lidt mønster rundt om, for at gøre den lidt mere spændende, end at man bare skal skrive på det røde. Den kunne jeg køre igennem maskinen, og sætte ind på hver side. Jeg håber, I kan lide videoen. Og jeg vil blive rigtig glad, for at I vil synes om min YouTube. I ønsker jer en dejlig dag.